Så det kræver jo, at der er nogen, der bruger det. At der skal være nogen, der stiller nogle spørgsmål, og der skal være nogen, der giver nogle svar. Og så skal der være nogen, der ser både spørgsmål og svar. Vil I se, ude altså i min afdeling, der har vi brugt det her i implementeringsfasen at printe observationsskemaet ud, og så hænge det op ude i afdelingen, så man kan se alle de spørgsmål, der er stillet, og de svar, der nu er givet på det. Og allerede nu er der en del af slutbrugerne, altså alle dem, der ikke har adgang til mit link nu, der spørger, om de ikke snart får adgang, så de kan komme ind og finde nogle flere svar. Wow. Hvad siger du så til dem? Det kommer lige lidt. Så det spreder sig simpelthen som ringe i vandet? Ja, det synes jeg kommer helt af sig selv. Ja. Altså for mig at se, så er det helt klart det, at man sammen bygger en vidensbank op, og at man styrker hinanden i at vide, hvad der er det rigtige svar, at man ikke går ud sådan med en halv vind, men at man kan få det kvalificeret og ophævet som et gyldigt svar, som alle kan benytte sig af. Mm. Mm. Så man også får luet ud i de forkerte svar, som er indtalt, som måske nogle gange. Mm-hmm. Ja. Vi har snakket meget om over, også i hvert fald at prøve at arbejde lidt med os og minimere de gange, man afbryder hinanden. Det tager enormt lang tid, hvis man er midt i noget og bliver afbrudt, fordi min kollega skal lige høre, hvordan er det nu lige, jeg gør det her? At man måske kunne bruge mit link til, at det var det første sted. Nu prøver jeg lige, om jeg selv kan finde et svar på det her. Hvis jeg så ikke kan, så kan det godt være nødt til at henvende mig et eller andet sted. Ja. Men at det var det, der var første valg, fordi det kan jeg gøre uden at forstyrre andre. Ja. Og der tænker jeg, at det drømmescenarie med, at der er et link direkte fra blomsten i EPJ, kan gøre, at man tilgængeligheden lige er det lettere, og derfor vil blive brugt også af den almindelige slutbruger i dagligdagen. Jamen, det overrasker mig, hvor mange spørgsmål, der egentlig bliver genereret derude, og hvor mange gode svar, der allerede er givet, og den interesse, det har for folk at få fingrene ned i det og selv surfe rundt efter nogle svar. For jeg tror, folk har langt flere spørgsmål, end de måske lige kommer til mig med. Og derfor så tror jeg, hvis de først får adgang, så skal der nok være en masse viden, der spreder sig hurtigt helt ud til slutbrugerne. Så bare at bruge det. Altså man kan ikke få for mange ting derind. Altså man kan jo selv søge efter de svar, man nu gerne vil have. Men der kan jo ikke komme for mange observationer eller for mange svar derind. Man kan jo bare nøjes med at søge på det, man synes, der er relevant for en selv. Hvad vil du anbefale, Karina, for folk, der ikke kaster jer ud i det? Altså, det kan ikke ske noget. Man kan jo bare i første omgang gå ind og lede efter oplysninger. Man behøver jo ikke at stille spørgsmål, hvis man tænker, at det virker lige lidt farligt at kaste sig ud i. Så gå ind og søg efter oplysninger. Så jeg havde en situation, hvor jeg snakkede med en sekretær her i formiddag, som siger, hvordan navigerer jeg egentlig fra den ene SFI til den anden, uden at skal bruge musen? Hun vil gerne undgå alle de her museklik. Og så siger jeg, det er da helt klart et spørgsmål, vi skal have bragt med til mit link, fordi der er garanteret andre sekretærer eller slutbrugere derude, som også gerne vil undgå alle de klik. Så det skal jeg ud og have oprettet en observation på, og håber, der er et super godt svar på det. Og hvor lang tid vil du skyde på, at det tager dig at oprette det spørgsmål? 2 minutter højst. Okay. Og hvornår regner du med, at du har et svar så? Jamen det kan det være, jeg har det senere i dag. Ja? Ja. Mm.